Jeg er brandmand, fordi at, det giver et godt kammeratskab, og der er meget socialt i det, og et kæmpe sammenhold. Og det bliver næsten som en familie for en. Eller det er som en familie for en. Det er et andet hjem, når man er herude, og der bliver lagt rigtig mange timer i det. Man får en masse kompetencer hele tiden. Kim Ravn Hansen, 26 år, har været brandmand i 8 år. Jo mere vi øver, jo mere kommer du til at vide, og jo mere kan du. Og jo mere du lægger i det, jo bedre bliver du. Og vi lærer hele livet. Det er det, jeg godt kan lide ved det. Uanset hvornår alarmen den går, om det er til familiefest, hjemme i sofaen, eller når man er ude at handle, så er vi klar til at gøre en forskel, alle mand. Har du viljen, modet og lysten til at gøre en forskel? Hvis ja, så er det dig, vi står og mangler.